Så fik vi Venstres plakat på banen her forud for retsforbeholdsafstemningen den 3. december, og jeg må sige, den er altså ganske afslørende. For det eneste, man åbenbart har tænkt sig at fokusere på fra regeringspartiet, ja, det er politisamarbejdet. Men sagen er jo, at Europol, den er allerede lagt død, fordi der er ingen, som ikke ønsker, at Danmark skal blive ved med at være i Europol. Vi har endda anvist to alternativer for, hvordan det kan ske, nemlig enten en parallelaftale eller en begrænset anvendelse af tilvalgsordningen. Men det, der er det afslørende i Venstres plakat, det er jo alt det, man ikke siger. At man ikke ikke fokusere på alle de retssagter, som man fremadrettet vil kunne tilvælge, hvis man altså får et ja den 3. december. Det er udlændingepolitik, det er spørgsmål om grænsekontrol, det er en fælles myndighed, det er et fælles harmoniseret straffelovgivning, og alt det, som vi overhovedet kender endnu, fordi det ligger ude i fremtiden, alt det ved et ja betyde, at et almindeligt flertal på Christiansborg vil kunne tilvælge. Det kan vi ikke have tillid til. Vi kan kun have tillid til den formulering, der ligger i grundloven, nemlig at når der skal tilvælges nye områder til f.eks. EU, ja, så skal det ske med 5 fem del eller folkeafstemning. Det er det, man får, hvis man stemmer på Dansk Folkeparti's model. Vil man stemmer nej, det synes jeg faktisk er en god idé.